Hvad dufter han en dejlig frisk? Det er lidt dumt. Nej, men... Ja. Vi står samlet her om bordet. Vi drikker lidt i smug. Og Pats! Vi kæler med hinanden. For nu er det kraftet med jul. Dam, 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 dam. Det lød jo pissegodt. Hold kæft, mand. Hvor kan han da spille derovre på den guitar? Og jeg har sagt det næsten hver episode, de kalder mig jo spilleren. Spilleren? Altså, er du god til at spille, eller hvad? Nej. Det kommer af min geniale fodboldkarriere i C6 i Ørsted IF. Nå, fordi det er så det, vi snakker om. Okay. Det var fint. Men, julefar, vi skal lige have en øl ind i billedet, før vi går videre her. Må jeg godt spørge dig om ting? Hvad så? Hvor meget familie har du? Ej, den er ret stor efterhånden, vil jeg sige, men... Altså, skal vi tælle alle dine asiatiske... det kan vi ikke. Så begynder vi at være på for mange ja, men jeg vil gerne lige have dværgen til at smide en øl ind til os, og lige præsentere, hvad vi har derovre. Det synes jeg, det er en fantastisk idé. Lad os se, hvad vi har. Vi har en... hvad fanden står der? En Dunker Winter Ale. Dunker Winter Ale. Og det er igen en Jacobsen øl, kan jeg se, eller hvad? Det er det i hvert fald. Kan jeg få dværgen til at præsentere en Prins Light? Det der sker nu. Men det er... Ja, nej. Nu skal du lige... Jeg tager dig sammen her engang. Nu skal du lige... Prøv lige at præsentere den på kameraet. Hvor meget alkohol er der i? Det er det, vi går med efter. Nå, men, til at starte ud på. Hvem er kan vi ikke lige få Mikkel, og så derefter Karoline til lige kigge ind i kameraet og sige... Hvem fanden er I? Småkage. Småkage? Jo, men jeg er jo ham spasseren til at bruge, altså den bedre halvdel selvfølgelig, som I kan se på det hele og så videre. Så. Ja, det var fandme en dum kommentar at høre på. Der er nogen, der har, udover det, altså, det er okay nogen, der har trukket 19, så kan man sige. Og det her, det er min smukke, fantastisk dejlige kæreste, som jeg lige har flyttet sammen med. Kan vi ikke lide? Det kan vi andre ikke holde på. Sagde jeg søster. Sådan det jo. Sagde du søster? Nej, vi går ikke ind på incest. Nej, jeg sagde sgu, det var Niklas' søster. Og det er det, jeg skulle give kun om fredagen. Sweet Home Alabama. Lige præcis. Nå, godt. For helvede, er der kommet ud. Ja, og vi har jo også lidt snaps, vi skal have på bordet. Ja, også den. Men nu synes jeg godt nok, vi kører igennem. Jamen, det er kun til gæsterne den her gang. Det er jo kun til gæsterne den her gang. Vi har jo stadig en halv måned endnu. Der er en til dig. Der var en til dig. Vi vil gerne lige have dværgen til at præsentere den I kender. Tak. Dem, der ligger i ikke Superliga. Ja, tak. Aalborg BK. Tak skal I have. Tak skal I have. Hvor er det dejligt at egentlig være vidne til en Superliga uden Aalborg. Det er faktisk fantastisk. Betryggende. Det er jo imponerende, fordi de burde jo kraftedeme være med. Ja. Altså, det burde de jo. Ja, det er forfærdeligt. Må jeg spørge jer, hvordan har I det med Aalborgs snaps? Blandet. Det er ikke noget, du blander op. Jeg kan svare dig på det lige om lidt. Ja, men det er faktisk rigtigt. Men inden vi gør det, så skal vi lige smage øllen. Ja. Ikke? Øllen. Ja, øllen. Lige nok det. Ja. Træk den lidt ud. Lad os lige dufte til Skål på det. Lad os lige dufte til en. Ja. Kun duft. Og så kender I jo ramsen. ramsen. Ikke af en skid. Nej, det gør den så ikke. Hej og velkommen til Humleholdets julekalender. Smag og anmeld en Jacobsen Donkeys Donkey Jeg ved ikke, ale. Det er for fucking det er for Shrek det her. Ja. Skål. Godt så. Og drik det. Wow. Og beklager I med den her, fordi at jeg er dum at høre på. Ja, det er godt for Ja, det er hellere. Jeg synes, at den her øl her, den smager godt. Den er god. Den smager udmærket, ikke? Den er god. Jeg smagte den. Ja. For første gang i den her julekalender indtil videre, der siger jeg, at den her øl, den faktisk smager godt. Og det vil jeg gerne lige sige, at det ved du også godt, fordi du kom lige ind på mig der og sagde, at jeg har kun sagt negativt indtil videre. Men, jeg synes også, den er flot, ikke? Altså, den minder sådan lidt en mixtur. Den ligner en Super Classic. En kraftig diabetiker morgenurin, ikke? Den ligner en Super Classic. Og så en eller anden tynd afføring på den lukket. Og det er jo fandme smukt, at man kan drikke sådan noget. Ja, det ligner rigtigt. Det ligner revpis. Men julefar, jeg har faktisk noget specielt lige sige til dig.
Vidste du godt, ikke også? Snus, ikke også? Ja. Det gjorde, at du faktisk kan holde 10-12 timer i sengen. Er det ikke lige overdrevet nok? Hvem har sagt Nej, det til dig? det er fordi, der er faktisk en ekspert, der sagde det til mig. Det er kraftedeme løgn. Jamen, det, Ej, den tror jeg kraftedeme ikke på. Jamen, det er en ekspert, der sagde det til mig. Jeg tror faktisk... Ved du hvad, jeg bliver da ved- mere og mere tilbøjelig til at kvitte den her Prince Light, og så tage sådan en snus der. Men har er du faktisk hørt noget om, sindssyg det har jeg nogle hørt noget om. fordele der er ved det Jeg der? har hørt noget om det. Det var sgu da... Hvem er- Du kender jo godt eksperten her. Jo. Hvem er det, der har bekræftet det? Det var Søren Det er Pind. også ekspert. Det var, Og det gider vi ikke at sætte det navn på. var, det var Søren Pind. Det må du selv... Søren Pind? Ja. Du har lovet os, at vi ringer til ham i Vi et skal afsnit. nok ringe til ham i et episode, men eksperten havde sagt det. Så Jamen, hold det nu kunne kæft. være rigtigt. Ja. Det er jo ikke bare en, der er jo flere eksperter, der har sagt det. Det er jo meget kendt. Altså, nu må jeg godt lige spørge Karoline, Ja. Mikkel, Ja. hvor åbne Vi har jo ikke engang spurgt dig endnu, faktisk. Nej. Er I, Hvor åbne, Karoline? er I, Karoline, Ja. Karoline, hvem er du? Jamen, jeg hedder Karoline. Ja. Jeg er Mikkels kæreste. Du er Mikkels kæreste. Ja. Korrekt. Uheldigt for dig. Ja. Men det, der er med det her nu, det er, at vi også har sådan en her, Karoline. Nej, det er jo spørgsmålsting eller hvad? Vil du åbne den Skal jeg åbne og finde et spørgsmål, vi alle sammen Ja. kan svare på? Og der vil jeg godt sige, at Du kan Karoline, godt hun lukke bliver jo det, fanget med fingrene i kattehusen. Det gjorde hun. Det har hun blevet. Det er sket et par gange. og det kan vi jo lige så godt indrømme nu. Og Allerede hvad nu. mener du med det? Ja, hvad mener du med det? Der vil jeg Men et professionelt eller andet holde sted, min så kæft. gider jeg faktisk heller ikke at høre, hvad du mener med det. Jo, vi kan godt. Ej. Der var det en gang. Og så, Jeg kan godt Mikkel, han sidder med pikken i postkassen. Ja. Jeps. der er lige plads til den. Ej. Hvad står der, Karoline? Hvad er forskellen på jeres julekalender og at have sex med svigermor? Ja. Der har jeg jo Okay. genialt svar. Ja. Prøv at høre her. I vores julekalender, der sidder vi ikke og knipper. Gør vi ikke? Hvad fanden er det så, du kalder Ja. det, vi lavede udenfor lige nu? Nej, og der vil jeg også Ja, godt sige, okay. Gud skal takke og lov for, at jeg ikke har en svigermor lige ved. Fordi Ja. hende kunne jeg da absolut aldrig nogensinde få. Så er det godt, Men jeg har var to. sex. Ej, jeg har heller ikke nogen svigermor, så det, der er ikke noget, vi kan svare på, det er sådan Nej, rigtigt. Ikke Men andet. hvis jeg nu havde, så har jeg taget hende. Og det, der er ikke noget der. Det er taget en trekant med datteren. Så hvem er det, der sidder over i produktionen og peger på alt muligt? Ja, og der vil jeg godt have, at Mikkel og han holder sin fede kæft. Nej, Karoline holder sin fede kæft, fordi at svigerfar, han sidder jo kraftedeme lige herovre. Det gør jeg. 15, cirka 3 decimeter fra bordet her. Så Karoline, jeg vil opfordre dig til at lige holde lidt lav profil på det her spørgsmål. Men jeg kan da svare for egen pose, Ja. at forskellen på den her julekalender og hvad var det? Og sex Og sex med svigermor? Ja, det er, at jeg ikke har nogen erfaring af at have sex med en svigermor. Nej, men hvis du nu havde kæreste på stadigvæk i dag, Mm. havde du så knippet hendes mor? Det kan jeg ikke udelukke. Eller far? Eller far for den sags skyld? Det kan jeg ikke udelukke. Det kunne jeg heller ikke. Så, Det kan jeg ikke udelukke. Men ja. Skal vi ikke til at smage på det her OB-skrald? Nej. Inden vi gør, jo, ja. jeg skal sige, Ja, at, der vi skal har vi- ned med den her og smage, om den simpelthen bare lige giver jer simpelthen Og der har vi jo en lille kærligheden igennem. strofe, vi synger hver gang. Nå. Haps, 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 haps. Haps. Nu skal vi have snaps. En, der kilder i banditten. En, der vækker appetitten. Haps, haps, haps. Nu skal vi have snaps. Og værsgo. Og du? Prøv at se der. Der er en erfaren. Mhm. Og hvad her? Se, der har vi et lille ansigtsudtryk her. Den smager første division. Kæft en udmelding. Ej, det må du lige sige. Det er i orden. Det er i orden. Tak skal Nå. jeg have. Tak skal jeg have. Jamen, Jamen, skal vi så få gjort kål på øl? Eller hvad er planen her? Jeg håber da ikke, der er kål Ja. i. Er det det? og Så tager det Nå. lidt for meget, ikke også? Ja. Altså, Nå. kål. Vi skal til at runde af, de her, og vi bunder ud. De Og der, inden der vil jeg godt lige sige, at bedstefar, han sagde jo altid... Det er rigtigt, ja. Ja, bedstefar, og det er jo hver dag, han sagde det her. Hvis du pynter op til jul, og du får fat i de røde kugler, jamen så forklæd mig, og så gå ud i skoven og find dit jakkevær og skyd nogle ugler. Kan I have det godt? Lige præcis. Vi ses i morgen. Vi ses. Og det er freestyle det her, mine damer og Lige herrer. præcis. Jeg burde være rapper. Ej, det smager dårligt.
Hold kæft. Nå. Jeg tror, det er fint, ja. Ja, det er godt. Hold kæft, det var